Jeg vil gerne på et tidspunkt giftes. Pernille, du er for gammel til at tosse rundt som en snotforkælet teenager. Og prøv at finde dig selv. Hej, Pernille. Vi kan garanteret tåde sammen, før han knipper den guru-lort. Han er ikke guru. Han er ekspert i meditation og yoga. Men jeg bliver nødt til at vide, hvor du står i dit liv. Hvad mener du med står? Du skal finde en måde at bruge dine evner på. Du er klarvoyant. Hvad så er det? Ekspert i tantrasex. Mm. Tantrasex. Ja, det får nok de mandlige kunder til, ikke? Jeg lå også og ventede på dig hele aften i går. Daniel, kan du ikke skrive denne månedens artikel? Du skal bare finde ud af, om klarvoyant er i fup eller fakta. Hej. Det er ikke særlig svært. Du skal bare sidde og lytte, og så kun svare, når det er nødvendigt. Lidt ligesom, når du taler om mig, ikke? Det er andre menneskers energi, at de skal væk. Vil du ikke godt lade være med at lave alt det der karma-pis og flyvske psykoengle-gejl, når jeg er i nærheden? Kunne du tænke dig at blive gammel sammen med mig? Noget ensomme og overvægtige folk fra Sydfalster, der tror, de kan. Det er så taberagtigt. Jeg tror, du står over for nogle store forandringer i dit liv. Nogle gange er tingene jo ikke så kompliceret. Er vi ikke heldige? Er der nogen, der har ringet dig op, hva' Gandhi? Velkommen i familien, Svigersøn. Hold nu kæft med dit tal! Hov, hov altså. Hvad fanden laver I her? Jeg vil ud og kramme træer. Rent menneskeligt, han kraftede mig ikke den hurtigste knaller på månen, vel? Du skal have noget snak. Oliver er ikke lige frem den stiveste pik i saunaen. Og det er så lige nøjagtigt, den er. At this special time of year.